som der er omkring kvindelandsholdet og VM-slutrunden her til december. Vi glæder os til at køre med glade fans og passagerer til Herning og Aarhus for at give jer fuld opbakning. Vi følger selv meget med i håndbold, og kvindelandsholdet er jo kendt for hurtighed og præcision, og det er vi også i Arriva, så det passer faktisk rigtig godt sammen. Men vi vil ønske jer held og lykke på slutrunden, og så vil jeg give ordet til landstræneren Claus Bruun. Jeg vil selvfølgelig bare på holdets vegne sige tak for den rigtig, rigtig flotte vogn. Jeg er sikker på, især for de fire spillere, skal jeg sige et ekstra tak. Jeg tror, de har haft en stor oplevelse med at blive malet, og når nu de kan få lov til at se sig selv på en tog, så er det ekstra stort. Og det gør jo så bare selvfølgelig, at vi glæder os endnu mere til at ramme december, så vi kan komme i gang med det VM.